Jeg er Claus Holm, og jeg er din kok her i julemunden. Det har faktisk været rigtig mange år i Coops lille køkken. Og der har jeg tænkt mig at lave en wok. Så skal vi lige have soneret det her fine bryst. Og så tager vi lige det værste fedt her. Sådan. Det her det er en ret, der ikke tager særlig lang tid at lave. Og vi gør det, at vi kører lidt hvidløgsolie her på panden. Rigtig varm pande. Så smider vi det her på, og så får det lov til at stå der og snore. Sådan. Og så tager vi sådan en vores julerop her, som efterhånden er ved at være klassisk. Kanel og kardemomme og salt og peber, der er alt godt i. Så tager vi lige og snitter et hvidløg. Vi tager et rødløg. Jeg tænker, at de skal have lidt mere kanel her. Løgene på her. I kender alt det der, vi har lige lidt rødkål til over. Herover der har jeg en håndfuld valnødder og hasnødder. På med det. En hel appelsin. To halve giver en hel. Et regnbad. Teriyaki. Så blev det endelig jul igen. Når jeg laver det her mad til min kone, så bliver hun simpelthen så glad. Hvorfor ikke bruge portvin, når vi har det? Det er jo jul. Der skal selvfølgelig også have lidt pære. Det kan jeg nok godt lide. Det her. Det er blomkålssne. Så kommer sådan her. Prøv at se, hvor smukt det er. Og så tager man den her. Anne Wok med blomkålssne. Det rimer ikke, men det smager godt.